Hej alle sammen. Nu er det sidste, nu bliver vi hyper. Så nu skal vi have en energidrik til. Åh, det er min yndlingsdag. Det er så fedt, mand, på det her set. Pussy! Okay, nu er det godt nok omvendt, men der står pussy! Det er den ikke først. Når vi trykker stop, så retter den. Nå, okay. Lad os fortælle os den her energidrik. Det smager jo pud. Det smager jo fisse. Det er jo bare fisse. Ja, så meget. Vi laver fisse i dag. Det smager ikke af Red Bull. Det lugter ikke af Red Bull. Prøv at lugte den. Lugter af fisse. Fuck. Jeg prøver at smage den. Det er mærkeligt. Okay, åh. Nu er det mærkeligt. Ej, det smager ikke så godt, synes jeg. Men det lad mig lige se. Natural energy. 100% naturlig. Pussy. Smager... Åh, min lille pussy. Jeg vil hellere have en normal fisse. Ja, meget hellere. Det smager ikke. Lille mis. Nej, det er en fisse. Det smager okay, men okay. Det er sådan, jeg tror nok, jeg kunne give den 3 stjerner, for den er ikke noget specielt. Den er ikke standard, men... Hallo, det er pussy. Fint. 12 stjerner. Ja. Så fordi det er fisse. Okay, for at være helt ærlig, jeg giver den en 3'er. Også mig. Ja. Men det kan godt drikkes, men det er ikke sådan, jeg tænker, så det er hans... Det kunne da være bedre. Det kunne have været meget bedre. Jeg vil have en normal fisse. Du ved, hvad vi snakker om. I ved, hvad vi snakker om. Vi kører bare på vores kærester i stedet for det der, ikke også? Det er jo kun mig, der har kæreste på. Ja. Okay. Selvom hun stadig er jomfru. Hvad? Hun er stadig jomfru. Nej, jeg er sgu da ikke lomfru. Hun er jomfru. Nå ja, hun er jomfru, det er rigtigt. Ja. Hvad jeg tror. Ja, okay. Næste. Der er ikke flere. Hudaaa.